dejligt at se så mange mennesker. Det her, det er en fantastisk dag. Det er en historisk dag for os alle sammen. Det har taget rigtig mange år at nå hertil. Og det har været der har været nogle gevaldige bump på vejen. Det har I nok bemærket ude i byen. Både i Gladsaxe, men også alle de andre steder undervejs. Men vi har løst den, og det har vi gjort sammen. Og nu står vi her sammen, klar til at fejre, at hovedstadens letbane nu endelig er åbnet i sin fulde længde. Og det er bare fantastisk. Og her i Gladsaxe, der er vi rigtig stolte af at lægge by til et brag af en åbningsfest. Med masser af god musik, underholdning, og så ovenkøbet på vores traditionsrige dag, Gladsaxe-dag. Så tusind tak til alle tidligere og nuværende borgmester i de 11 ejerkommuner, og så selvfølgelig også Region Hovedstaden. Vi kæmpede, vi stod sammen og holdt fast, da det virkelig galt. Det er unikt, at så mange ejere har kunnet stå sammen hele vejen igennem for at nå hertil om et stort stykke infrastruktur i hovedstaden. Tusind tak til alle vores borgere og virksomheder for jeres tålmodighed med støj og byggerod undervejs. Og så tusind tak til alle jer, som er kommet her i dag for at fejre letbanen sammen med os. Hjertelig velkommen, og tillykke til os alle sammen med denne helt nye, fantastiske offentlige transportmulighed på tværs af vores region og på tværs af hovedstaden. Og jeg er også sikker på, at tiden vil vise, at det har været det hele værd. Og nu jeg ordet videre til regionsrådsformanden for Region Hovedstad og snart Region Øst, Lars Gårdhøj. Hjertelig velkommen. Skal vi ikke lige give ham en kæmpe hånd? Og endnu en gang hjertelig velkommen til Gladsaxe, og så håber jeg, at vi får en fantastisk god fest. Lars? Tak, Særdal, og tillykke til dig også, Særdal. Tillykke til os alle sammen. Fordi i dag er jo en festdag, det kan vi se, men det er altså også en historisk dag. Vi åbner letbanen i fuld længde. Alle stationer står klar, kommer til at betjene mennesker, virksomheder, hospitaler, uddannelsesinstitutioner og lokalsamfund bliver bundet sammen. Dermed så markerer vi også afslutningen på et stort anlægsprojekt. Og det har selvfølgelig udfordret undervejs, for det gør sådan noget. Men vi markerer også, at vi starter på noget nyt. Fra nord til syd, fra Lundtofte til Ishøj, fra studie til job, fra hjem til fritidsliv og familie og venner. Nu kommer det til at hænge sammen med den kollektive trafik på tværs. Og det er noget af det, som jeg glæder mig allermest over, fordi når man skal tænke over, hvad er det en letbane den kan, ja, den kan jo sikre, at folk kommer frem hurtigt, nemt og grønt. Og hvad er alternativet? Ja, det er jo, når vi sidder i bilerne, i køerne, og trængslen bare vokser og vokser. Det kender vi alle sammen godt, og vi ved også godt, at det er frustrerende og irriterende. Nogle gange kommer man for sent hjem, men det betyder faktisk også, at samfundet taber en masse penge på, at vi sidder fast i trængslen. Det har vi vidst i mange år. Nu sker der noget. Nu får vi en letbane, hvor vi kommer frem. Og det er jo en måde, der passer til den måde, som vi lever vores liv. Vi skal faktisk frem og tilbage på forskellige tidspunkter, og vi skal først og fremmest på tværs. Vi skal ikke nødvendigvis ind til København for at komme ud igen. Nej, nu skal vi på tværs, og det er et kæmpe løft. Prøv at tænke på DTU, Herlev Hospital, Glostrup Hospital, tusindvis af arbejdspladser, virksomheder, kulturinstitutioner og fritidstilbud. Det bliver bundet sammen nu med en smart letbane. På 6 stationer, ja, der kan man skifte til S-togene. Så det er ikke bare, at man kan komme på tværs, det er også, at man kan komme rundt. Og på den måde, så er letbanen, den er med til at binde mennesker sammen. Mennesker, der kan være forskellige, bo forskellige steder, skal forskellige ting. Det er et kæmpe løft, både her og nu og i fremtiden. For vi bliver flere mennesker, der bliver mere trafik, hvis ikke vi gør noget. Det her, det er et af de kloge bud. Jeg vil godt bruge den her lejlighed til også at sige tak til de mange, som har hjulpet med, at det her enormt store visionære projekt
nu er i fuld flor. Først og fremmest tak til borgerne langs hele strækningen. I har levet med afspærringer, støj, omkørsel og tålmodighedsudfordringer igennem flere år. Tusind tak til jer. Men også tak til de mange kommuner, over tid skiftende borgmestre og amtsborgmestre, som har hjulpet med at gå fra en vision til en realitet. Og endelig så må man også sige tak til Hovedstadens Letbane, som har styret processen professionelt igennem. Der har været mange aktører, mange borgmestre, regionsrådsformænd, der har været mange bolde i luften, men vi lander flot. Tak for det. Og til slut, men ikke mindst, tak til de mange anlægsarbejdere, teknikere, ingeniører, entreprenører og medarbejdere, som er lykkedes med, at vi nu kommer i mål og nu kan køre på hele strækningen. Det har min store respekt og anerkendelse. Tak til jer også. Så lad os være glade for det, vi åbner i dag. Hovedstadsregionen kommer til at hænge bedre sammen. En letbanetog kan tage 260 personer. Jeg tror, det var nok, hvad der var lige for lidt siden, da vi ankom. Det erstatter faktisk 200 biler på vejene. 260 mennesker, 200 biler væk fra vejene. Det betyder mindre trængsel, mere mobilitet, grønnere transport, og det er det, vi skal have mere af i fremtiden. Så lad os få en rigtig god fest. Lad os fejre det kæmpe fremskridt. Tusind tak for ordet. Tillykke til os alle. Tak for det. Tak for det. Godt, det er stående.